Yes! Der kommer tasker fra en hemmelig dimension i Narnia ud! Damn! Stort velkommen til The Gamer, som er den nyeste Mega Elgefan lige på kanalen. Tusind tak, fordi du har valgt at blive Mega Elgefan. Alle sammen derude, skriv velkommen til The Gamer lige nede i kommentarfeltet og giv den her video et ordentligt like, hvis du også er vild med, at The Gamer har joinet Team Mega El. Var det noget med en Mega Mandy hoodie, plakat eller t-shirt, så skynd dig ind på dme.youtube/merch. Hey, hey, hey allesammen, det er den Mandy El her, og velkommen tilbage til endnu en super fed video lige på kanalen. I dag skal vi spille Roblox, vi skal rent faktisk spille Airport Tycoon. Og hvis der er noget, vi har gjort her på kanalen det sidste stykke tid, så er det rent faktisk at spille Tycoons. Det er vi blevet sindssygt pro til. Eller, vi prøver i hvert fald. Mm-hmm. At vi skal spille Airport Tycoon. Det går ud fra, at det går ud på at bygge en lufthavn. Kvalificeret bud, tænker jeg. Ja. Hvis I synes, det lyder fedt, så giv videoen et like, og så skriv, hvilken flyvemaskine I bedst kan lide. Er det en stor flyvemaskine, en lille flyvemaskine eller en mindre flyvemaskine? Eller det kan også være, at du er lidt mere flykyndig end mig, og kan navne på nogle af dem. Alright, det her det er, hvor vi starter. Vi har åbenbart en lufthavn, der ligger midt ude i ingenting, og vi har 0 monetas. Vi kan ikke tage nogen. Prøv, det lyder som om, at jeg tjener monetas. Men nej, der er jo ikke nogen monetas, vi kan få. Men vi kan trykke her. Start med at arbejde. Åh, oh, hun har en iMac. Det er rimelig voldsomt start at se. Goddag, hvordan har du det i dag? Jeg har det fantastisk. Så spørger jeg, kan du fortælle mig en lufthavnsjoke? Ved du, om usynlige flyvemaskiner nogensinde vil blive en ting? Det ved jeg ikke. What? Kan du andre ting end fortælle en joke, jeg ikke forstår? Jeg tjener penge på folks bagage. Jeg er en af den slags lufthavn, så folk, de sætter deres bagage af her, så sælger jeg den. Fedt, mand. Okay. Så kan vi købe en dropper her. Ej, det der, det er dropper. What? Jeg er vild med det. Hvor kan jeg se mine penge? Der. 700 stakater. Vi har 700 stakater. Og lad os prøve at se. Increase conveyor speed. Og 750. Ikke dårligt. Lad os prøve det. Så flyver taskerne lidt hurtigere afsted. Ikke meget, men en lille bit smule. Okay, og hvad kan vi mere? Så kan vi købe en ny dropper for 3500 her. Og vi kan købe en upgrader for 1500. Hvis der er noget, jeg har lært i de her spil, så er der upgrader. De er altså bare gode, fordi så bliver alting meget mere værd, mand. Hashtag meget mere værd, mand. Mand, ja. Okay, hvor er det, vi sætter dem hen? Okay. Vi har åbenbart lavet en væg, som er, det ved jeg ikke, lavet ud af det pureste Narnia, åbenbart. Hvad hvis vi går hen til den der? Speed. Okay, så vi kan åbenbart købe, at vi løber hurtigere, men det kun gælder kun en gang, eller hvad? Så hvis vi dør, har vi den mistet den? Okay. Jeg køber en upgrader, så de her tasker, de bliver lige smidt igennem vores upgrader, og i det, de kører igennem upgraderen, så smider vi lige diamanter ned i, og så sælger vi dem til Narnia-guderne, åbenbart. Jeg ved det ikke. Men det giver os i hvert fald penge. Skal vi prøve at kigge en gang? Nå, det er sådan nogle ting, vi kan købe for Robux. Hvad med dem herovre? Det er også. Der kan vi købe penge for Robux. Hvad med herovre? En parking lot? Der kan vi købe en udvidet. Altså, vi kan købe en parkeringsplads og en udvidet parkeringsplads. Okay, lige nu prøver jeg bare at tjene penge, så vi kan få endnu flere penge. Vi kan købe en wall dropper. Kommer de ud af væggen? Yes! Der kommer tasker fra en hemmelig dimension i Narnia ud! Damn! Så vi tager simpelthen... Og alle de tasker, vi har stjålet fra Narnia, dem sætter vi på det bånd her. Smider diamanter i, og sender dem retur til Narnia. Jeg ved ikke, om det er sådan et smuglernetværk, vi har gang i til Narnia her. Jeg er ikke helt 100, men i hvert fald... Så kan jeg altså, jeg kan se alle de tasker der. De er fyldt med penge, mand. Det er sindssygt! Jeg håber ikke, de er fyldt med penge. Vi sælger dem for penge, det er det, jeg mener, mand. Okay. Lad os se. Vi kan købe den højre væg. Det må så være højere for vores medarbejdere her. For $1000. Alright, det er alligevel lidt peberet. Det vi bør gøre, vi bør selvfølgelig opgradere alle de ting herovre. Backwall. $1000. Frontwall. $1000. Nej. Ved du hvad? Så skal vi altså have købt alle de her opgraderinger først. Fordi det andet her, det giver simpelthen ikke mening dog. Nej, jeg kom til at købe bagvæggen. Jeg kom til at gå hen over den. Nej. Prøv at se, jeg købte en stor væg her. Ej, hvor er det skidt, mand.
tror jeg, at 4600 skal passe på, hvad jeg træder på her. Okay, vi træder på dem, fordi så er det... Nej, nu kommer der flere af dem. Jamen, nu kan vi se afgangstider her. Vi kan flyde Blue Way. Det kan vi tage til Blockstocks. 10.30. Hvad er klokken? 13.20. Ja, der er lang tid til, du. Hov, der er noget, der er forsinket herovre. Hvad er det for en? Det er til Turtle Beach. Turtle Beach er forsinket. Kan du vide, hvorfor den er forsinket, mand? Hvad sker der? Okay, vi kan lige opgradere Conveyor Speed her. Okay, hver gang vi opgraderer Conveyor Speed, kan vi også købe en ny Wall Dropper. En Narnia Taske Dropper. Hvor hurtig er den her egentlig? Ja, fik vi diamanter i lommen? Blev vi sendt til Narnia? Nej, okay. Jeg kan ikke komme derind. Jeg siger det bare. Jeg kan ikke komme derind. Lige nu er vi i gang med at spørge op til den næste upgrader. Prøv at se, vi har næsten... Nu har vi 7500, så kører vi den her. Så først fylder vi diamanter i. Så fylder vi smaragder i. Og så sælger vi det hele til overpris. Mhm. Det bliver fedt. Lad os prøve at se. Nu får vi masser af monetas nu. Hvis jeg kan lide spillet, så skal jeg huske... Jeg må gerne like spillet, hvis jeg kan lide det, og ellers skal jeg bare have en dejlig dag. Okay. Jeg kan godt lide spillet indtil videre. Jeg føler bare lidt, at den her dør til Narnia, den for... Jeg vil gerne have en over... Jeg vil gerne have... Der står overvågningskamera. Jeg vil gerne have en forklaring på, hvorfor det er. Okay, så vi køber det der. Den der. Så nu har vi sikkerhedskamera, der holder øje med, at vi nu også putter smuglervarer ned i. Sindssygt godt lavet, mand. Men medarbejdere skal ikke slippe afsted med ikke at sætte smuglervarer ned. Meget, meget vigtigt, at vi får de der smuglervarer ned. Ellers så tjener vi stort set ikke noget på dem der. Vi bygger en lufthavn, ikke? Og vi tjener penge på at stjæle folks bagage. Plus få ekstra bagage fra Narnia. Og så fylde kostbare ting i og sende det retur til Narnia. Det giver penge. Det ved alle. Det er sådan noget, man lærer, når man går i skole, ikke? Det ved alle. Men hvor er flyvemaskinerne henne? Der er vel ikke nogen lufthavn uden flyvemaskiner, tænker jeg. Ja. Det ved jeg ikke. Det må vi se på. I hvert fald mangler vi 1500, så kan vi købe en ny taske Narnia ting, ikke? Så har vi råd til en ny taske Narnia. Oh baby, man. Prøv at se, hvor godt den ser ud der. Nu tjener vi altså konge mange penge. Der bliver råd til ikke en, ikke to, ikke tre, men mere end tre af de her iMacs. Det bliver vildt. Nå, jeg tog bare penge. Okay. Skal vi lige se. Er der noget? Wow, du lader jo bare, som om du arbejder. Du har slukket skærmen, champ. Hvad med dig herovre? I har alle sammen slukket skærmene. Det giver jo ingen mening. I skal arbejde. Måske er det sådan en skærm. Det, ligesom man kan få sådan en screen, man kan få sådan en skærmbeskyttelse til nogle smartphones. Så hvis du ser lige på, så kan du se, hvad der er på skærmen. Men hvis du ser det sådan lidt for siden, så kan du ikke se, hvad der er. Er det sådan noget, vi har her? Lad os lige prøve at se. Skal jeg stå lige her, hvor hun er? Nej, okay. Der er ikke noget. Jeg kan ikke se noget på skærmene. Hvad er det næste, vi skal spare sammen til? En ny dropper. 15.000. Okay. Det er alligevel voldsomt, synes jeg. Vi kan købe en golden upgrader til 95 Robux. Den, bortset fra, den virker ikke. Så nu hopper rigtig hårdt på den. Nej, okay. Den virker ikke. Virker de andre ting så heller ikke herude? De virker ikke. Hvad hvis man går herind? Lad os prøve at se. En bip. Flyv hvor som helst du vil med en eksklusiv helikopter, og så får jeg også 10.000 cash. Ej, det behøver jeg ikke. Ikke lige nu i hvert fald. Jeg kan også få en jetpack, så kan jeg flyve som en boss ved at trykke F. Okay. Golden upgrade. Det var den, der vi gerne vil have, ikke? Lad os prøve den. Virker som om, det er lidt broken, hva'? Jeg tør ikke rigtig relog. Jeg ved ikke, er det her et eller andet type spil, der saver ens progress? Jeg tør ikke at relog. Men nu har vi købt den her i hvert fald, ikke? Sindssygt, mander. Tror I, den saver ens progress? Skal vi læse, hvad der står om spillet? Hvad står der her? Det er Airport Tycoon. Der er to nye fly. Autosave. Okay. Der er autosave på. Så tør jeg godt. Den huskede det hele. Nu er der slaget nemlig også musik herinde. What? Nå, kan vi ikke trykke? Vi kan ikke trykke det op. God damn it, man. Det var da helt fint, der ikke var det før. Nå, jamen nyd spillets musik. Kan vi så gå over den der nu? Den virker nu. Så prøver vi at købe den. Jeg er lidt bange for det spil her. Den tænker en lille smule længe. Har den stjålet alle mine Robux nu? Så den står og hænger lidt. Relativt bange for det her spil, vil jeg sige. Sådan. Nå, den opgraderer dem alle sammen. Okay, så alle sammen bliver gylden her. Giver det så flere penge? Ja, det giver lidt flere penge, vil jeg sige. Det er faktisk rigtig dejligt, at vores kufferter nu bliver ekstra meget værd. Mangler jo bare, at vi lige kan slå den herfra. Nå, man kan trykke der. Yes, man.
fedt. Anders, der redigerer videoen, er det ikke fedt? Prøv lige at fortælle folk, om du synes, det er fedt, at du lige måtte bruge noget tid på at ordne det. Først var der ikke noget musik. Så satte du musik ind formentlig. Så var der musik. Så må du tage musikken ud, og så musik på igen. Er det ikke fedt? Jeg er sikker på, at Anders han har et kækt svar. Okay, vi køber den her dropperen. Så er vi klar. Nu har vi åbenbart alle den slags penge, vi overhovedet kan få her. Vi kan ikke sælge mere. Sorte rygsække fyldt med smaragder og diamanter. Det hele kører bare, ikke? Sådan. Så er vi klar. Vi køber nu et stykke guld heromme. Der kan vi købe nogle stole. En bagvæg til 5.000. Boarding desk. Kan vi vide, at boarding desk også giver penge? Kunne det ikke godt gøre det? Hvad er det der? Lounge access 5.000. 5.000 stakater, mand. Jesus. Det skal vi da have. Lad os lige købe noget lys, ikke? For det har vi rigtig meget behov for, ikke? Og så kan vi købe en... Den der bænke. Fedt, så kan jeg lige sidde her og vente på, at pengene kommer ind, ikke? Det kan jeg altså godt lide. Køber den der. Og så skal vi også købe... Der er flere bænke hernede, men lad os lige købe en væg. Hvad sker der, mand? Så er det bare mega lag, da jeg skulle til at købe den. Men så køber jeg nogle bænke, du. Damn. Oh, scanner! Det skal vi da også have, ikke? Så har vi scanner derovre, ikke? Så kører det for os. Så kører det for os. Hvad med en parking lot? Hvis vi køber den, får vi så kunder herovre? Jeg ved ikke, hvor de skulle komme fra. Imaginære kunder, måske. Hvad mindre vi kan bygge en bro? Måske. Det kan også være, de kommer fra Narnia, jeg ved det ikke. Lad os udvide den her parkeringsplads. Jeg er vild med, at vi har en lufthavn, der er placeret på en ø, og der er slet ikke nogen broforbindelse. Men vi har gjort, at der kan være masser af mennesker, der nu kan parkere deres imaginære biler. Imaginære mennesker kan parkere deres imaginære biler. Det bliver vi glade for. Money well spent, må jeg sige. Boarding desk. Ja, ja, prøv at se hende der, ikke? Det, hun må da også kunne lave nogle penge, kan hun ikke? Køb nogle stole. Bright wall. Plants. Vi køb planter. Det ved jeg ikke rigtigt, om skriger penge. Flere penge, tak. Hvornår skal jeg? Jeg skal da have nogle fly. Hvor kan jeg få flyene hen? Lounge access, det skal jeg aldrig med. Yes, der er lounge. Så kan man gå herind, ikke? Og hvad kan man herinde? Lounge planter. Maddisk. Og vægge. Ved du hvad, jeg synes, at det er tavle, jeg skal købe så mange. Kunne vi ikke få en eller anden en stor pakke med vægge? Ligesom når man tager i Bilka og køber den store pakke med kyllingfiléer, ikke? Kunne man så ikke købe den store pakke med vægge til sin lufthavn? Det ville da være fint. Det kunne vel jeg da godt kunne lide, hvis man kunne det. Nu skal jeg vælge i hvert fald en væg, jeg vil købe. Ved du hvad, den her væg, den har altid haft en særlig plads i mit hjerte, den her væg. Specielt fordi jeg skal købe den som en bagvæggen, nemlig. Som sikkert også koster 5.000. Ja. Jeg tror lige, jeg køber nogle planter. Jeg købte to planter til $1,250. Ja, man kan godt se, de har selvfølgelig også nogle flotte, en flot, meget, meget flot form. Det er meget pæn. Ja. Måske ikke så pæn. Har 6.000 stagater her. Dem skal vi da bare have brugt. Så vi køber da. Shares 10.000, det må være sindssygt. Jeg køber den væg herovre, ikke? Hvad kan owner store, og hvad med herovre? Hvad koster den der? Expand plot. 50.000 stakater. Jeg vil have dø nu. Vi skal have med 2 gange cash her. Det kan jeg godt sige. Rip aliens Robux. Altså, vi kan slet ikke klare den her med 1 gang cash. Vi er slet ikke pro nok. Vi er slet ikke pro nok. Vi har nu købt 2 gange cash, og... Jeg ved ikke, om I får 2 gange cast. Jeg kan mærke, at en gang imellem, så er der et eller andet, der får det her spil til at lagge helt vildt. Det kan også være, det er min computer. Jeg ved ikke. Det har den aldrig gjort før. Men det virker som om, det er en spilting. Alright. Vi har nu 19.000. Og... Kommer til at købe den der til 5.000. Damn. Det gjorde jeg. Ved du hvad, så kan vi lige så godt købe nogle stole her, ikke? Som folk kan vælte på og komme ud i flyet, ikke? Det er dejligt. Sindssygt lækkert. Køber lige den dør her til 5.000 også, ikke? Sådan det her, du. Los Elias Tycoon. Ej, men altså, er det ikke smukt? Er det ikke smukt? Men venner, skulle vi ikke snart til at have nogle fly, eller hvad? Jeg synes, vi er lidt flyflove. Jeg kunne godt trænge til nogle fly. 10.000 for flere stole. Nej, stærs. Jeg tror, det står stærs. Det skal vi da ikke. Så kan vi da gå. Hvad står der der? Et fjernsyn til 4.000. Er du sindssyg, mand? Security cameras til 1.500. Ja, det tror jeg da nok. Så skal jeg holde øje med mit fjernsyn til 4.000, du. Det er da en god dag, faktisk.
Der er ikke noget heroppe. Vi kan ikke købe noget deroppe endnu. Jamen, er flere penge, tak. Kan vi få nogle flere penge? 4.000, det kommer vi altså ikke langt fra. Kører vi det der security-kamera, ikke? Så kører vi vores TV. Sådan, ikke? Sådan. Vi har gjort det. Kan vi tænde TV'et i det mindste? Det kan vi. Vi kan se Uff. Så kan vi slukke for Uff. Hvad så, Frej? Hvordan har du fundet mig her? Har du taget nogle kunder med? Jeg mangler lidt penge i biksen, vil jeg sige. Godt op, Frej. Frej er kæmpe fan. Tak for det, Frej. Du ligner Comkeen. Vi skal have dig elgetøj, tror jeg. Lounge plants. Ej, vi har købt planter. Køber vi den der? Kan vi købe mere lige nu? Nej, vi har kun 2.000. Ah, hvad sker der med alle de der ting, jeg har købt for Robux? Kom nu, mand. Ind i kampen, altså. Så kører vi den væg der, ikke? Og... Vi løber tør for penge igen. Frej, du må da spytte lidt i kassen, altså. Du kan da ikke bare stå der og fise husleje af. Prøv at se. Huslejen fiser videre lige ud, for der ikke er noget tag på. Du må da lige spytte lidt i kassen. Du kan da mindst lige smide et par sække deroppe på... Et par tasker op på båndet, ikke? Det ville være fedt. Sådan en Comkeen, tror jeg, der. Den må der være nogle knaster værd. Kan du ikke smide den op, eller hvad? Jeg ved det ikke. Vi håber, Frej kommer til fornuft og smider lidt i kassen, ikke? Det ville være lækkert. Mens vi venter, så lad os da købe et tag. Okay, der er tag. Det var bare meget himmelagtigt. Vi skal have nogle lys. Sådan, så kan vi eddermame se, der er lys herinde, ikke? Så mangler vi en maddisk, og vi mangler lounge chairs. Så skal vi onde lyn med at købe noget herover, så... Sushi, muffins og... En Bloxy-cola. Ej, hvor fedt. Prøv at se, Frej. Så tager vi da lige en gang sushi her, ikke? Okay. Det er et voldsomt stykke sushi, det her, Frej. Hvad sker der, mand? Jeg har bare taget sådan... Jeg tog bare et lille stykke sushi. Jeg sidder der her med... med 5 kilo... 10 kilo sushi, måske. Damn! Altså, når Ellen spiser sushi, så skal der slaget nemme spise sushi, du. Jeg ville nok glo lidt, hvis jeg fik serveret sådan en, når jeg var ude og spise sushi. Det må jeg sige. Men det skal vi selvfølgelig ikke klage over. Hvad kan den der? Oh, Arrow Magazine. Oh, London City Airport. Hvad står der? ExecuJet. The Dazzled Falcon 7X. Just fly. We do the rest. Okay. Hvad kan vi få mere her? 96% fake Californian Airlines. Wow, okay. Jamen, fair nok, du. Så henter jeg dig lige nogle flere stakater. Der er 15.000 her, det er dejligt. Nu har vi 29.000. Så kan vi købe det næste niveau her. Så må vi så se, hvad der gemmer sig herop. Og yes. Conveyor belt. Ja, tak. Så kan vi købe flere ting. Køb en dropper til 17.000. Golden Dropper, har vi ikke? Den har vi da købt. Nej, den her, den har vi købt. Den skal da bare være der, mand. Der er også konveyor her. Okay, nu starter det altså. Så kan vi virkelig tjene penge heroppe. Konveyor til 4.000. Men vi skal lige have den her i gang, ikke? Det koster 17.500 at komme i gang herovre. 17.500, det har vi nu. Lige præcis, du. Det betyder, vi køber den her, ikke? Hvor dropper den hen? Der kommer en der. Kan vi så opgradere den her, eller hvad? Vi har købt Golden Upgrades, ikke? Til 95. Hvad er den næste, så? Der er jo bare den Golden Dropper her til 125 Robux, men den kommer ikke, når man trykker på den. Jesus Christ, mand! Hvad sker der? Mens vi venter på at få råd til alt muligt lækkert her, ikke? Så kan vi købe et nyt conveyor belt herover. Yeah. Og hvad koster en dropper her? 40.000 stakater! Er de blevet sindssyge? Den her over koster kun 35.000. Og hvis vi upgrade speeden, koster det 12.500. Okay, nu kommer der fly herover. Der er fly herover. Det er Frej. Frej har hoppet ud af sit fly. Jeg håber ikke, at der er passagerer der, Frej. Den er helt gal. Frej, vi skal altså også have fly. Vi har bare ikke lige fået råd til dem endnu. Vi har nu 46.400, fordi jeg lige har stået af AFK lidt. Det rækker der lige til en dropper mere, dog. Så nu kommer der slaget nemme flere op der, dog. Jeg kan ikke købe den Golden Dropper. Spillet er åbenbart gået frys eller sådan noget. Men det betyder, at der skulle komme nogle tasker op der. Der kommer en taske op der. Yes, sir. Så tjener vi altså kassen her. Og hvad hedder den? Der står Buy Shop Counter. Okay, og hvad med den der?
En burger dropper til 40.000. Burger dropper? Er vi nu gået i burger business? Det er lige rimelig vildt. Hvor meget har vi hernede? 11.000. Jeg er lige lidt vej op til de sidste. Okay, vi har nu 47.000. Jeg er klar til at se den burger drop for vildt. Lad os se. Hvor er burgeren henne? Nå, nu forstår jeg. Det er simpelthen en lille restaurant, vi har heroppe. Og der kan vi købe en upgrader til 45.000. Hvad får vi så? Ekstra ketchup på burgeren, eller hvad? Jesus. Hvad med den her over 15.000? Der er en shopcounter. Vi tjener virkelig langsomt penge, skal jeg hilse at sige. Vi skal altså have meget hurtigere gang i det her. Det kan jeg godt love jer for. Der er kun 13.000 stakater der. Vi skal have meget mere, hvis vi skal gøre os nogle forhåbninger om at være for vilde i burgerbranchen her. Altså. Tænk, at vi ikke havde tænkt over, at vi skulle putte ketchup på burgeren. Og tænk, at det skal koste os 45.000. Det gør jeg også. Der minder os nu næsten 55.000 stakater her. Det giver os 84.000 monators. Jeg er sikker på, at det her det kan bringe os over i burgerbranchen her. Lad os se. Vi kan købe en deep fryer. Please sig, at den også giver monators standard. Det gør den sikkert ikke. Vi køber en upgrader her i hvert fald, ikke? Så kommer der ketchup på burgeren. Vi køber en chef for 10.000, ikke? Kan han i det mindste gøre et eller andet? Kan han lave noget? Eller har vi spildt vores monations? Nej, han laver et eller andet. Han gjorde et eller andet. Han går rundt der i hvert fald. Prøv at se, han laver noget. Han kaster med ketchup. Han har lavet en burger. Han har lavet en burger med dig. Hvor blev den af? Han er jo sindssyg. Så lad os lave det næste conveyor belt her. Og det vi så skal have, det er en donut dropper til. Ikke 10.000. Men 100.000. Det siger jeg med mig også, Frej. Frej gik i stykker, så dyrt var det. Han sprang i luften simpelthen. Altså, hvad har vi hernede nu? 26.000, mand. Ses om 4 timer. Vi har nu 130.000. Sådan, vi skulle lige vente til, at det var 130.000. Og det betyder, at vi kan købe nogle donuts op. Lad os se en gang. Vi skal nemlig have et donut-ding heroppe, du. Ja tak. Sådan, og en upgrade, der koster 85.000. Hvad vil der rende og hoppe? Hvad vil der... Okay, så det er en The Simpsons donut. Yeah. Tjener vi det mindste nogle penge på det her, eller hvad? Please sig, vi tjener nogle penge, fordi det er godt nok... det er godt nok peberet, det her, må man til hilse sige. Vi tjener lidt ekstra penge her. Vi skal så have 85.000. Og kunne købe en upgrader. Ved du hvad? Jeg tror... Jeg tror snart, vi skal se nogle fly. Skal vi ikke det? Ja, det tror jeg, vi skal. Altså, vi køber den der. Det er så her, der kan være fly. Parking ground. 35.000. Altså, vi skal have nogle fly her, ikke? Det er 100 p. Jeg synes ligesom, at vi er blevet skammet for vildt. Der må være noget mere. Expand plot. 75.000. Jeg vil faktisk gerne have nogle fly nu. Rigtig gerne have nogle fly nu. Walkway. 15.000. Alright, 86.000 stakater, venner. Jeg har også fået købt den der over nu, gulddropperen. Jeg ved ikke, hvor meget den hjælper. En lille smule måske. Nu kører vi en upgrader her. Det vil sige, at vi putter rent faktisk ekstra sukker på vores donuts her. Det kan folk godt lide, ekstra sukker. Og det skal så give ekstra mønt på lomme. Vi må prøve at se her. Kan vi komme ind engang? Det er mig, Alien Gaming. Kan jeg lige komme ind, tak? Her har vi så 55.000. Se, nu sker der noget. Lad os lige stå AFK en 5 minutter eller sådan noget. Og så se, hvor mange penge vi kan få. Bam! Nu er der 300.000, du. Vi har 400.000 i alt nu. Det kan vi da i hvert fald købe. Så kan vi da få vingummi på donutsen også, du. Det skal vi da. Jeg ved faktisk ikke, om det kan betale sig at købe de her ting. Hvad vi gør det? Sådan. Nu tjener vi altså penge. For alvor penge, ikke? Og her så skal vi have en medarbejder. En barista. Og de går så i gang med at lave ting, ikke? Food displays, det skal vi da også have. Backwall. Ja, det skal vi også have. Et skilt. Vi har fået... Venner, vi har købt et burgerskilt, men vi skal også have det skilt herover, ikke? Ja, tak. Og hvad med den der bænke? Altså, kan man få nok af bænke? Det tror jeg ikke. Vi køber lige en væg her, ikke? Sådan, du. Og tag. Vi har købt et tag også. Så køber vi lige dem her også, ikke? Vi skal have det hele. Baggage dropper 7500. Endelig noget, der ikke er så dyrt. Sådan, mand.
Yes. Det ser ud som om, vi har købt alt herinde. Det gik da lige pludselig hurtigt, når man har 400.000. Jeg er vild med det. Hvad er det næste, vi skal købe? Så skal vi udenfor, ikke? Vi skal lige se, om vi har nogle flere penge, vi kan tage med. Hvad har vi herovre? 128.000 dakater. 191.000 har vi nu. Endelig. Endelig virker det lidt bedre, det her spil. Så vi må købe en parkeringsplads mere. Jeg elsker parkeringspladser. Hvad med at købe den her? Den skal vi også have. Så kan vi gå herover. Destination plot. 75.000. En Tokyo-portal til 2 millioner. En Plain Island portal til 500.000. En Pirat Island portal til... Okay. Venner, vi har fået fly. Endelig. Vores første fly. Er det Frej, der er her? Det er Frej. Dammit, Frej. Jeg troede lige, at vi har fået et fly. Vi har fået nogle kunder, så er det Frej, der kommer tilbage. Her kan vi købe nogen, ikke? 400.000 Twin Propeller Plane. Okay. Så har vi købt sådan nogle der. Starter Plane. 150.000. Expand Plane. Der er mange ting, vi kan købe. Og hvad er det der? Damn, der er flere ting, vi kan købe her, mand. Det skal vi da 100 p. af. Hvad har vi af penge? 168.000. Nu tjener vi altså kassen, ikke? Frej, jeg kommer lige ud, så køber vi nogle ting her. Ja, fordi det kunne godt være i den bygning derovre, vi kan købe flere ting, der kan tjene penge til os. Det ved jeg jo ikke. Receptionist, det skal vi da have, ikke? 10.000, ikke? Selvfølgelig. Sådan, ikke? Nu kører vi det hele, du. Ej, hvor fedt. Og hvad med herinde? Uniformer. Hvad med den der? Kontroldesk. Damn. Det er da for fedt. Jamen, vi skal lige derop en gang. Der er noget, vi skal købe. Jeg ved ikke lige, hvad det koster, men det må vi da lige finde ud af. Hvad står der der? Extend walkway. Ja, tak, man. Et tag. En fontæne. Benches. Og planter. Nej, jeg troede måske, det var noget, der gav penge. Det var det slet ikke. God damn it, man. Vi har spillet her mange penge på det der. Der er mere herovre. Den har vi lige glemt at købe. Sådan. Så har vi købt det hele herovre, ikke? Nej, så nu er vi kun 21.000 tilbage. Vi skal altså lige spare nogle flere penge sammen, fordi vi skal købe nogle fly, så vi kan tjene masser af penge. Så er der altså flere penge her. Nu har vi 372.000. Det burde altså hjælpe os lidt på vej her. Jeg håber selvfølgelig, når vi køber nogle af de ting her, at der er en chance for, at vi kan tjene nogle penge. Starter Airplane. Det er vores... Frej, det er mit fly, det der, Frej. Det er der. Sådan, ikke? Frej, det er mit fly, det der, ikke? Kan jeg lige komme op ind? Engine, lad os prøve at se her. E-key, engine. Sådan. Ja. Hvordan? Hvordan flyver vi op? Sådan det er du. Prøv at se her. Woohoo! Kan vi dreje rundt måske? Nå, sådan der. Nu forstår jeg, hvordan man flyver. Okay, I see. Hvor er min lufthavn? Det er min lufthavn. Prøv at se her. Kan du bare se. Så lander vi, du. Ja, så lander vi videre med. Woohoo! Sådan så jeg det der. Perfekt landet. Selv tak, Frej. Der ligger også et fly derovre. Hey, det er da ikke mit sted, der. Jo, det kunne da godt være, det er det. Jo, det er mit sted. Fedt nok. Jeg landede bare herude på parkeringspladsen, hvor der ikke er nogen biler. Sådan, er der flere penge, mand. 180.000. Yes, sir. Sådan, det giver åbenbart noget. Det giver åbenbart mønt på lommen og styrt ned med flyet. Fedt, mand. Det her, det er taxiway. Kan vi da også have. Taxiway markings. Ja, tak, mand. Så kan vi... Hvad sker der med det fly derovre, Frej? Hvad sker der, mand? Extend plot. God damn it, det er jo en kæmpe stor stad, det her. What? Prøv lige at se det her stad, mand. Det er jo mega stort. Altså, vi skal have det hele. Det kan godt være, at de der portaler vil ikke lige nå dem. Men vi skal have mange af de andre ting her, ikke? Nu unlocker vi lige så meget, vi overhovedet kan her, ikke? Exit taxiway. Expand plot. Wow, det er en stor tycoon, den her. Okay, nu sparer vi altså penge sammen til et twin propeller plane og prøver at flyve det. Så kan det være, at vi tager resten af tycoonen i en anden dag, tænker jeg. Fordi nu blev den altså lige pludselig lidt mere omfattende, end jeg gik og regnede med. What? 405.000 stakater. Det kan jeg love jer for. Det kan man altså få en flyver for. Åbenbart.
Så den kører vi selvfølgelig. Åh, det er jo en af de gode her. Det er, hvor man lige kan få luft til at give videre hånden, ikke? Nå, men lad os se en gang. Så var det der. Kan vi lige... Ja. Sådan her, du. Vi ser, har vi nok fart på? Ja. Prøv at se her, du. Kan vi lige flyve lidt? Lidt op, tak. Sådan der. Så kan vi besøge nogle af de andre lufthavne, ikke? Der må da være en kæmpe lufthavn et sted. Vi lige kan besøge ham. Frej må da have en stor lufthavn, for Frej har allerede den her flyver. Men der er en stor lufthavn derovre. Lad os lige besøge den. Og hvad er det der? Kan vi bo her? Hvad er det for noget, det her? En vulkan. Det er jo nok... Okay. Der er vi lige ved at sidde på vulkanen, mand. Nej. Frej, jeg kommer over og besøger dig. Det kan godt være, det er Frej, der bor derovre. Der er der bor herovre, Frej. Fordi så kommer jeg lige forbi med den her vlødmaskine. Og siger, jo. Ja, det kunne godt være, at der er også et kontroltårn. Det har vi ikke. Hvad så, Frej, her? Okay, vi vender lige rundt her. Sådan. Frej, jeg er på vej nu, ikke? Frej, sådan. Så din... Man kan godt lande her, ikke? Sådan. Sindssygt godt. Vi tager parkeringspladsen her. Sådan. Ej, hvor vi er gode, mand. Så det der, Frej. Så jeg har lige landet mit fly derovre, Frej. Er det ikke sindssygt? Jeg synes, det er for fedt. Frej, hvis du også synes, det er for fedt, ikke? Så skal folk like den her video. Og så vil jeg lave endnu mere Airplane Tycoon. Vi ses, venner. Hey.